I går fejrede man i Taulov Nord, at kloaknettet er færdigrenoveret og klimasikret efter 4 års arbejde. Men hvorfor har det overhovedet været nødvendigt at renovere byens kloaksystem? Langt de fleste steder har vi bare et enkelt rør. Og det betyder, at både spildevandet og regnvandet skal ned i det rør. Og det er sådan set også gået godt længe, men nu fordi at det hele det er med stigende nedbørsmængder og langt hyppigere end tidligere, så bliver det her rør, som er lagt for 50-60 år siden, hvor man har dimensioneret det efter nogle helt andre forudsætninger, sådan nedbørsmæssigt. De rør, de har simpelthen ikke kapacitet længere. Og det er ikke tilfældigt, at valget faldt på lige netop Taulov Nord. Meningen, der hvor vi har nogle sårbare modtagere af det vand, altså nogle recipienter, der er sårbare, som for eksempel her, hvor det er en lille å, altså man kan sige, de steder, hvor tingene bliver, hvor overløbene sker til en stærk modtager, som for eksempel Lillebælt, der kan man så diskutere, om det ikke er bedre, når vi kigger på det rent naturmæssigt, og gøre det i sådan nogle områder her, hvor vi har en natur, der bliver hårdt ramt af det hver gang. Netop det, at naturen trives, glæder kommunens naturvejleder. Jamen altså, når der kommer et nyt vandhul et sted, så fører det jo nogle ting med sig. Altså, der kommer nyt liv, der kommer vandinsekter til et vandhul. Det skaber også flere fugle, og når der er flere fugle, så jamen, altså, det er en fødekæde, ikke? Der på den måde udvider sig og skaber mere liv. Bjarne Christensen er glad for, at de politiske beslutninger kan mærkes positivt i naturen. Det er jo sådan noget, jeg brænder for. Altså jo mere natur også inde i byen, jo bedre for mig, så er det jo. For bynatur er der også rigtig meget af det. Altså lige meget, hvordan du egentlig gebærer dig inde i en by. Altså laver du et grønt område, så kommer der dyr og små kryb, og kommer det, så kommer der fugle, og så har vi noget at kigge på, og så bliver vi alle sammen så glade i sjælen. De projekter, hvor man kan sige, at sund fornuft, vi skal have gjort noget ved vores, de der kæmpe regnværsmængder, vi får nu, monsunregn, det skal vi have gjort noget ved, fordi det belaster altså vores kloakrør. Altså, vi forbedrer jo kloakken, som har det dårligt. Derudover lægger vi et nyt rør til at håndtere regnvand, og dermed så undgår vi også, at alt for mange de får vand i kældrene. Så på den måde er der jo også en stor samfundsværdi. De fremmødte var også godt tilfredse med arbejdet. Ja, men personalet de har løst opgaven til UB. Skal vi ikke klappe per sejt? Og der var højt humør over hele linjen. Der er også kaffe, gutter.